Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikken, det er Michael. Hej chef, det er Chris. Chef, jeg kan desværre ikke komme på arbejde i dag, chef. Og ved du hvad der skete, chef? Da jeg skulle over vejen i morges for at komme på arbejde, ved du hvad der så skete, chef? Så kom der en stor damptrummel og kørte begge mine fødder af. Så nu sidder de fast på vejen. Der sad de fast på vejen, chef. Chris. Jamen, så chef, så skete der jo det, chef, at jeg skulle have mine fødder på igen. Så jeg fik fat i en superlim og blev så nødt til at kravle hjem for at lime mine fødder fast igen, chef. Men da jeg så kom hjem, så skete der det, at vinduet fløj op, og der kom en kæmpe svane ind, og inden jeg fik set mig om, fløj svanen væk med limen, chef. Chris, jeg har jo været hjemme hos dig, og jeg ved jo godt, at dine vinduer kun kan åbne udad. Jamen chef, det er fordi mine vinduer, de er faldet ud i nat, så jeg er faktisk også blevet lidt forkølet, chef. Chris, du kommer på arbejde om 10 minutter, ellers er du fyret. Okay, chef. Jeg er på vej, chef. Vi ses om 10 minutter. Hej. Chris og Chokoladefabrikken.